Hej og velkommen. Vi har i dag fået lov til at interviewe en terrorist. En af dem, som prøvede at springe Christiansborg i luft. Og velkommen til dig. Kan du prøve at fortælle lidt om dig selv? Jeg hedder Abdul Adi. Jeg bor i København. Jeg er 26 år. Opvokset og stammer fra Tyrkiet sammen. Min familie, min mor, min far, min lillebror og min storebror søster. Jeg er uddannet ingeniør, men Hvorfor blev du ikke ved med det ingeniør? jeg ved ikke, jeg kom til at sætte min tid på noget andet. Jeg var meget utilfreds, fordi at jeg boede jo i en ghetto, og jeg følte at det passede ikke ind i det danske system. Vi fik ikke lov til at vise os, hvem vi var. Og jeg mistede sådan lidt lysten, fordi at jeg ville alligevel ikke kunne få et arbejde bagefter, fordi der er ingen, der gider at have en indvandrer. Kan du prøve at uddybe det? Jamen, ja, det er fordi, at jeg følte, at den der indvandrerpolitik simpelthen var for dårlig, og jeg er blevet rasende, og det samme med mine venner, der var der en, vi blev fucking sure på dem. Det var helt forfærdeligt. Og vi gik så i gang med at lave sådan en gruppe, og bare at snakke om det og sådan. Og så det ene gik til det andet. Ja. Hvad gjorde du så? Vi var jo også 5 unge drenge, som havde den samme mening, og vi havde fundet ud af, at det var faktisk bare politikernes skyld. Det var regeringen, det var partierne, det var dem, der ikke ville gøre noget for os. De holdt os udenfor. Vi var ikke velkommen i dette land. Så vi fik lavet et lille netværk på nogle, hvad var vi, 40 mennesker, som forskellige ghettoer i landet. Og vi ville gå sammen om lave en terroraktion. Fordi at vi ser det som den mest effektive løsning på at få sin mening ud. Men hvad så? Hvad skete der så? Vi kommer over til, for det første, vi skulle have penge. Penge er det vigtigste. Vi får fat i 2 drug dealer, som gerne vil støtte vores projekt. De kommer selv fra ghettoen af. De gælder op i Aarhus. Og de satte nogle millioner ind. Efter, ikke millioner, hvad kom vi? Det var forholdsvis mange penge, der kom ind der. De skød de penge ind i projektet, og vi fik for alvor gang i projektet. Vi fik en base på Blågårdsplads, og vi fik våben, og vi gik i gang med at få det, vi skulle bruge. Hvorfor nåede I ikke at få sprunget Christiansborg ind? Vi var faktisk helt over på selve dagen. Vi var klar. Vi var på vej ud, havde proppet bomberne i nogle sportstasker. Vi var helt klar, men så hører vi så nogle mange step fra trapperne, og vores dør bliver sparket op simpelthen. De kommer med let gevær, sigtende mod os, og vi skal ned på gulvet. Vi skal op med hænderne, og ja, de tog os på fersk gerning. Men konsekvenserne, hvad blev det? Ja, du interviewer mig jo i fængslet. Ja, nu har jeg siddet her i 1 år. Skal jeg sidde 6 år mere sammen med gutterne, så ja, vi er spredt ud hele landet på de forskellige fængsler. Hvor du så sidder her i fængslet, har du så fortrudt? Nej. Fordi de har ikke gjort noget ved det. De har ikke lavet noget om på indvandrerpolitikken, som hjælper os. Og jeg ser stadig terrorisme som den letteste løsning. Den går hurtigst, den er mest effektiv. Så sådan en flad demonstration, eller man går i gang med at prøve at komme ind i Folketinget som indvandrerpartiet.
Nej, det virker ikke. Det er noget lort. Det er den eneste måde at komme frem. Det er at vise, at man har magt. Man kan bruge sin magt. Man vil have magt. Men det er den eneste måde, vi kan se. Jamen, så vil jeg sige tak.